Tesla Model S er en fascinerende og dyr elbil. Den kan mange fine tricks med både klap og dørhåndtag osv. Men bruger du en normal mobiltelefon, så vil du i virkeligheden finde dig mere hjemme end med så mange andre biler. Fordi den her bil, den har apps. Og de her apps, den kan man trykke på ved den store 17-tommer touchskærm, som man ser her. Det virkelig fascinerende ved Teslaen, det er dog kontrolpanelet her. Jeg giver den nogle advarsler om, at vi har glemt at sætte bæltet i på bagsædet, og man kan så lige trykke på den, og så vælge at få den til at gå væk. Men ellers så, det fascinerende små detaljer, det er sådan noget som, blinker du med bilen, mens du sidder og kigger på kontrolskærmen, så blinker bilen også. Det samme med det lange lys her. Ellers så kan du stille mange fine detaljer. For eksempel så kan du vælge at stille affjedringen høj, hvis du skal op over en kantsten eller ned igen for at sætte den standard. Her vil lige lidt for hurtigt, den selve bilen skal kunne nå at følge med. Ellers så er hele systemet bygget op omkring apps. Systemet er øvrigt Linux-baseret. Her kan du se øverst har vi vores navigation-apps, og den kan man så lige bytte om på, og så kan man så vise for eksempel de apps, som her med energi. Navigation er Google Map-baseret, og det fungerer faktisk ganske udmærket. Men måske når man kører her afsted, så er en af de sjove ting, det er at holde øje med, hvor langt har man egentlig kørt over de sidste 10, over de sidste 25, over de sidste 50 km. Altså hvor langt har man kørt på, hvor meget energi man bruger. Og det kan man så sidde og følge lidt med i. Navigation, det kan man selvfølgelig også køre fuldskærm på den store skærm, og det er virkelig stort. Det her billede viser det måske ikke helt, men det er ret fedt at kunne sidde og taste ind, når man er vant til de her små GPS-enheder. Man kan fx bruge at taste Vikingeskibsmuseet i Roskilde ind, som vi gør her, og så er det bare at taste ind på den store skærm, og så begynder man at skrive, så søger den automatisk Googles database og viser, hvad det er. Der er både Trelleborg og Roskilde, så vi vælger Roskilde, og så bliver det ellers hurtigt overført og ført afsted. Google Maps kan selvfølgelig også vise satellitfotos. Du kan se, der er en lille rød ikon på skærmen. Det viser, hvor vi sidst har lavet. Det husker bilen også automatisk, når det er. Men ellers så er der afsted. 3G-forbindelsen, den er ikke så god her, hvor vi sidder. Men ellers har man mulighed for at sidde og følge med på et stort satellitkort over, hvor man kører hen. 3G-modemet i bilen giver også mulighed for, at man kan lege med den indbyggede browser. Her er vi på Computer Worlds Channel Mode-sektion. Men der er også mulighed for at gå ind på selve forsiden, for eksempel på det her Linux-baserede system, og så ellers sidde og surfe lidt rundt. Selvfølgelig ikke mens man kører, men man kan køre op i fuldskærm, og det er en 17-tommer skærm, temmelig overbevisende. I det hele taget er det sjovt at sidde og lege med det her, og man skal tage sig selv i at ikke at kigge over på skærmen, når man kører, men i stedet for at koncentrere sig om at kigge op. Og heldigvis med det så op, der hvor speedometeret sidder, der er der også flere informationer fra skærmen, der bliver vist. Her prøver vi at tage en lille rundtur på en lukket bane, selvfølgelig et lukket område, og så må jeg se, hvor man kører rundt.